Jeg så miraklet i Madrid indfinde sig i min forældres sofa sammen med en rigtig god kammerat. Vi var fuldstændig op og ringe over Høgens indsats, og målet scorede inde i overtiden, der afgjorde kampen. Det var også den kamp, der gjorde mig til OB-fans, og i hele taget, så tror jeg, at hele nationen var fynbo den dag. Jeg var så heldig, at jeg så den første kamp på Odense Stadion, og var dybt skuffet, da OB tabte 3-2. Jeg har kun dømt de der drenge i træningskampen, og dømt dem lige siden de var små, mange af dem, så jeg gik jo op i, at det gik dem godt. Jeg dømte jo sur igen dengang, men så jeg, okay, til over 3-2 på hjemmebane, så skal de til Madrid. Det går garanteret helt galt. Og sidder selvfølgelig hjemme i stuen og ser den sammen med familien, og går helt amok, der vil føre 1-0 og sige, det er det bedste, der nogensinde kunne ske, vi kan vinde 1-0. Da så vinder 2-0, så blev man bare helt fuldstændig sindssyg, og der blev jublet, og jamen, alle de, vi kunne slet ikke få nok af fjernsynet, og på fjernsynet og i radioen om morgenen, vi skulle høre alt, hvad der skete jo. Og jeg var jo i liv sammen med Lars Høgh gamle dage i hans fars firma, inden han begyndte at spille fodbold helt, så mig og Lars har drillet hinanden rigtig mange gange, og jeg var bare så super stolt, fordi det var selvfølgelig hele holdets fortjeneste, men han stod jo en fantomkamp, så. Og det var sket at se alle de der unge mennesker, som jeg havde dømt, da de var unge også, hvordan de bare præsterede. Så det var en fantastisk aften, og det er noget, man aldrig glemmer. Og jeg glemmer også til at se kampen her fredag aften i fjernsynet. Ja, den 6. december 1994, hvor OB laver deres superresultat i Madrid, der sidder jeg på et hotelværelse oppe i Glasgow. Jeg var på det tidspunkt på besøg hos Glasgow Rangers, sådan et inspirationsbesøg, jeg altid var om vinteren. Jeg kunne jo ikke rigtig, jeg var spændt på resultatet, men kunne selvfølgelig ikke rigtig lige følge med, hvordan og hvorledes det gik der, men så ringede telefonen på hotelværelset, og det var Archie Knox, den assisterende manager i Glasgow Rangers, som havde hørt resultatet og fortalte mig det, ikke? Og den følelse, der ryger ind igennem en OB's krop, når man hører sådan et resultat, det var helt fantastisk. Jeg blev simpelthen så glad og så opstemt over det resultat, at det var. Det gør man, når man har været i OB, siden man var helt lille og har spillet ungdomsfodbold, og så opnår at få lov til at spille på OB's første hold i den stribede trøje. Så det var en unik følelse. Det var et unikt hold med en helt unik træner, som i Kim Brink, som det, der var arkitekten bag den fantastiske sejr dernede, der pustede den vinderindstigt ind i de spillere, der var der, og så virkelig gjorde det forståeligt for dem, hvad det betød at trække en stribe trøje over hovedet. Fordi det at være OB'er, det består i at vinde fodboldkamp. Og det må jeg virkelig sige, at den fodboldkamp, den vandt de med manér, så det var en utrolig dejlig følelse. Selvom at man sidder helt i Glasgow, så er man stadig OB'er, og det vil jeg altid være. Det er en fantastisk klub med nogle utrolig dejlige mennesker, så det var en dejlig aften. 6. december 1994. Jeg lavede juleteater i Rosengårdcenteret. Det gør jeg også i år. Og så var jeg i koncerthuset til Lucia-kåring om aftenen. Hvad der også er interessant, det er, at 6. december, det er den dag, altså i 1867, at H.C. Andersen blev æresborger i Odense. Han har gjort Odense stor ære og værdighed ude i den store verden. Men miraklet i Madrid, det gjorde også OB til nogen, som ærer Odense og æres i Odense. Wow!